O dejlige land af Grundtvig. O dejlige land, hvor jord har i torne, og tid har i tand, hvor blomsten ej blegner, ej lægges på skår, hvor høsten omfavner den smilende vår, hvor aften og morgen med middagens glans går altid i dans. Livsagelige land, hvor glasset ej rinder med gråd eller græn, hvor rosen ej falmer og fuglen ej dør, hvor lykken er klar, men ej skinnende skør, hvor dyrt ikke købes til krone på bor, de snehvide hår. Forjættede land, du hilses i morgenens spejlklare strand, når børnene skimte din lignelse skøn, og drømme, du findes, hvor skoven er grøn, hvor barnet kan dele med blomst og massiv sin lyst og sit liv. O flygtige drøm, om evighedsøen i tidernes strøm, om glædens guldtempel i tårernes dal, om halvgudelivet i dødninges sal. Med dig fra de fleste henfarer på stand de levendes land. Skalkagtige drøm, du skinnende boble på tidernes strøm, forgæves dig skjallen med mund og med pen, at glimrende skygger vil skabe igen. Når skyggen er ligest, der hulker de små, som stiger derpå. Fortryllende drøm, om evighedsperlen i tidernes strøm. Du gækker de arme, der søger omsonst, hvad hjertet begærer, at skabe med kunst. Så varigst de kalde, hvad sikkert forgår, som timer og år. O kærlighedsånd! Lad barnlig mig kysse din strålende hånd, som rækker fra himlen til jorderigs muld, og rører vort øje med fingre som guld. Så blålig sig hæver bag buldrende strand, det dejlige land. O himmelske navn, som åbner for vores din hellige favn, så ånden usmittet kan røre ved støv, så grønnes kan atter det visnede løv. For dig vil jeg knæle så dybt i mit ler, at Gud mig kun ser. O klippeelv god, som råder på helsot vidunderlig bod, så dødningen dukker og stiger på stand, genfødt til at bo i de levendes land. Hver tanke mig fødes, et åndeligt liv, jeg døbe i dig. O vidunder tro, som slår over dybet den velvede bro, der isgangen trosser i bulrende strand, fra dødninge hjem til de levendes land. Bo lavere hos mig, du højborne gæst, det huer dig bedst. Lad tvingede håb, gudbroder genfødt i den hellige dåb, for rejserne mange til landet bag hav, for tiden og gode, for ring og for stav. Lad så mig dig takke, at glæde jeg ser, når håb er ej mere. O kærlighed selv, du rolige kilde for kræfternes elv. Han kalder dig fader, som løser vort bånd. Al livskraft i sjælen er vift af din ånd. Dit rige er der, hvor kun død finder trods. Det komme til os. Vor fader så hul, du gerne vil trone i templet af muld, som ånden opbygger i midlerens navn, med rygende alter i menneskefarven, med himmellysbolig er gnisten i løn til dig og din søn. O kristlighed, du skænker vort hjerte, hvad verden ej ved, hvad svagt vi kun skimte, mens øjet er blot, det lever dog i os, det føler vi godt. Mit land, siger livet, er himmel og jord, hvor kærlighed bor. Livsalige drot, som græder for hadet og smiler af spot. O vær du vort hoved, o vær du os alt, der hvor det vi kæmper i dværgegestalt, da guddommen lever og bygger og bor i hytter af jord. O herlige lod, at leve hvor døden har mistet sin brød, hvor alt hvad der blegnet skal blomstre på ny, hvor alt hvad der segnet skal løftes i sky, hvor klimpen af jorden
de levendes lyst af klippen i bryst.